Der var engang en mand, der hed Jørgen, og en dame, der hed Kirsten. De mødte hinanden og blev meget forelskede. Tiden gik, og Jørgen og Kirsten elskede med hinanden. Kampen begyndte, og millioner af sædceller kæmpede sig vej gennem Kirstens livmoder. Kun én hurtig sædcelle fandt vejen til ægcellen, og hurtigt blev en zygote dannet. Sædcellen bidrog med 23 kromosomer, ligeledes gjorde ægcellen. Nu var der dannet 23 kromosompar. På det 23. kromosompar var kombinationen XY blevet til. Altså var en lille dreng undervejs. På det 15. kromosompar var 2 homologe kromosomer med de allelle gener store B, lille b. Store B, lille b har fænotypen brune øjne. Men hvordan er denne kombination fremstået? Kirsten var heterozygot og bar blandt andet det recessive gen lille b, mens Jørgen var homozygot og bar det dominante gen store B. Da drengen Flemming arver det recessive lille b fra mor og det dominante store B fra far, får han brune øjne. Flemmings arvemateriale er nu skabt og gemmer sig i cellekernen. Cellekernen arbejder på højtryk for at danne protein via proteinsyntesen. Den foregår ved, at et enzym åbner DNA-strengen i Flemmings cellekerne. Derefter aflæser mRNA-strengen DNA-strengen og laver en skabelon, hvor baserne cytosin bliver til guanin, guanin bliver til cytosin, adenin bliver til uracil og thymin bliver til adenin. mRNA-strengen føres nu ud af kernen, og den fastsættes til et ribosom. Så kommer tRNA med aminosyrer. Derefter samles aminosyrerne, og identiske proteiner de bliver dannet. Heldigvis går intet galt i Flemmings proteinsyntese, så han udvikler sig som et sundt og rask barn skal. I Flemmings krop er hans blodår fyldt med blod. Men hvilken blodtype har han? Kirsten har blodtypen AB negativ, og Jørgen har blodtypen AA negativ. Flemming arver A negativ fra Kirsten og A negativ fra Jørgen. Derfor får han genotypen AA negativ. Da Kirsten var i 12. uge i sin graviditet, tog de et smut forbi lægen. Da den arvelige sygdom hæmofili havde omløb i familien, skulle den lille, endnu ufødte Flemming tjekkes for denne. Lægen udtog noget af lille Flemmings DNA og tjekkede det i en gel-elektroforese. Den fremviste hans DNA-profil. DNA-profilen viste dog ingen sygdom, altså var Flemming rask. Han voksede endnu i Kirstens mave. Men månederne gik, og efterhånden stod 9. måned for døren. Kirsten havde slemme vejer, og turen gik til fødselsgangen. 5 timer senere lå lille nyfødte Flemming i sin mors arme, mens far Jørgen smilede kærligt ned til dem begge. De levede alle 3 lykkeligt til deres dages ende.